videoen. Kom her på trappen her. Hvordan var det nu? Film mig og Malle. Jeg filmer ikke med. Allerede skelet der. En død mand. Rest in peace og edderkrabber. Hvor ulækkert. Og en rotte. Går vi hen og kigger. Sindssygt, mand. Og er der flere? Derovre er der også. Ja. Flere edderkrabber. Jeg kan ikke lide edderkrabber. Og et lille spøgelse der. Nej, det er sødt. Og et til der. Så. Og nu ud på badeværelset. Wow. Okay. Og der ligger en hånd nede på gulvet, der er lige røget væk. Ej, det er godt nok også så uhyggeligt her. Og... Nej. Var der ikke noget med, man ikke måtte røre en? Jo, men det er kun fødderne.